Vi er nødt til at gøre noget ved Norge. De køber ikke nok. Norge er et af de bedste discgolfmarkeder i verden, så jeg forstår ikke. Jeg tror simpelthen, det er fordi, de ikke kender os. De tror, vi ikke er ligesom dem. Vi er nødt til at gøre noget. Jeg tror fandme, det er for farligt. Hvad med at sponsorere Magnus Carlsen? Jeg tror ikke, det er dumt. Asger, det er ikke skak. Så kan vi lave stamp med en L. Asger, jeg har en idé. Har du ikke engang været i Norge? Jo. Men så har vi den. Jeg kan da ikke snakke norsk. Det kan du lære. Jamen, det er det. Det er da ikke dårligt. Det kan vi arbejde med. Asger, prøv her. Det er det, vi gør. Vi laver en reklame. Du snakker norsk. Og du spiser myseost. Ej, det er for klamt. Det er da lækkert. Hej, jeg er Asger fra Løft Discs i Danmark. Og dette er hydrogen, silikon og borium. Alle diskene våre er udviklet med et klart formål og optimeret aerodynamisk i flybanesimulation. Køb diskene nu på netbutikken vår, loftdisks.com. Thank you.